konjunktur i byggebranchen, og man har brug for ekstra håndværkere. Håndværkerne skal derfor løbe hurtigere, og her hjælper stofferne. Noget, som uddannet smed Henrik Halby kender alt til. I dag står han frem i Ekstra Bladet og fortæller om 20 år med kokain. Og velkommen til dig, Henrik Halby. Tak. Og til dig, Palle Nielsen. Tak. Et arbejdsliv på kokain og på amfetamin, det er noget, I begge to kender til. Og Palle, jeg vil godt lige starte med dig. Hvor meget kokain tog du, da det var aller værst? Omkring 2-3 gram om dagen, vil jeg skyde på. Og hvor meget er det, må jeg så spørge dig? Det er temmelig meget. Det er... Hvor meget er der i for eksempel sådan en bane, man har set? Jeg vil tro, der er en 20-25 baner i et gram. Så du har taget 3 gange 25 baner på en dag? Sådan noget lignende. Havde du overhovedet tid til at arbejde? Nej, det var derfor, det ikke gik så godt til sidst med at arbejde. Så det er noget, der optager utrolig meget tid? Ja, absolut. Og hvorfor kom du så langt ud? Det er jo et godt spørgsmål. Det jeg fandt ud af, det var, at der var masser af tid til altså det var stressdulmende, og man fik masser af energi, og kunne påtage sig en masse arbejdsopgaver i det firma, jeg var ansat i, eller de firmaer, jeg var ansat i. Og så pludselig så er man så langt ude, så man skal helt op på at tage... Ja, inden man får sit om, så er det i hvert fald den risiko, man løber, eller hvis man har en tendens til at udvikle afhængigheden, som jeg havde. Og Henrik, du arbejdede som smed, men i teaterbranchen. Men du fyldte dig også med kokain og også med amfetamin. Hvorfor begyndte du på det? Jeg startede med at bruge amfetamin for at få lidt flere timer i døgnet op til premiereræs. Og det betød, at jeg kunne gå forrest, og det vil sige, at alle andre kunne jeg ligesom overhale i arbejdsmiljøet, og nogle gange kunne jeg arbejde 2-3 dage i træk uden at sove. Ja, fordi jeg vil netop spørge om, hvordan det påvirkede jer. Altså, bliver man skæv af det, eller hvordan... Altså, for mit vedkommende var det, at jeg startede med, at der blev drukket meget i teaterbranchen, da jeg startede der tilbage i 80'erne. Og jeg fandt jo ud af, at det gav mig noget ekstra energi. Så det vil sige, at jeg blev ikke skæv, jeg blev faktisk høj. Og det vil sige, at jeg kunne samtidig med, at jeg kunne tage mange stoffer, så kunne jeg også drikke det mere. Fordi min tolerance for alkoholen, den var dalende. Mm-hmm. Og jeg havde faktisk at miste kontrol. Jeg fik følelsen af, at jeg var omnipotent faktisk. Okay. Men du kunne arbejde mere og arbejde længere? Ja, altså i starten så var det sådan, det virkede. Og til sidst så var mine tanker jo hele tiden over i arbejdsskabet. For eksempel da jeg arbejdede på Amagerscenen, hvor jeg vidste, der lå 2 gram kokain. Og til sidst så var den mentale besættelse så stærk af stoffet, at jeg stort set hele tiden kiggede ned på scenen og tænkte på, at jeg skulle over have en bane. Så til sidst, fordi jeg tænker også, havde du overhovedet tid til at arbejde også, hvis man hele tiden går og er beskæftiget op i hovedet med, at nu skal man også snart have det næste stof? Det var i hvert fald meget svært at skulle præstere, og så samtidig vise, at jeg kunne præstere noget, som var godt. Så derfor var det svært at arbejde, men vi var jo nogle stykker, som tog stoffer sammen. Og det vil sige, at vi var gode til at dække hinanden ind. Hvordan var det der, hvor du arbejdede, Palle? Var I også flere, der tog stoffer? Ja, altså nogle gange så gik vi og arbejdede alene, og så tog jeg stoffer alene, og nogle gange så var vi i tjak, og der var nogle af dem, som var med på den der, og så det var ikke altid, vi fik lavet så meget. Men hvorfor tror du, det var sådan? Det er svært at sige, altså... I starten var det jo sjovt, og specielt med kokainen, så føler man sig som Superman, og man kan klare det hele, og siger bare kom med arbejdsopgaverne, og så skal jeg nok ordne det der. Og var der ingen, der sagde noget til jer? Der var jo ikke nogen, der vidste. Det foregik jo i det skjulte. Det var kun, hvad skal man sige, de andre kollegaer, som jeg tog sammen med, og det var ligesom noget, vi havde sammen. Men hvordan kan du skjule sådan noget, hvis du er ude hele tiden og sniffe? Man bliver rigtig god til at finde på undskyldninger og løgnhistorier. Det er en del af afhængigheden også, at man udvikler en ekstrem evne til at finde på plausible løgnhistorier, som der ikke rigtig kan siges noget til. Ja. Det lyder anstrengende. Det er det også. Ja. Det er meget stressende. Altså jeg blev faktisk meget åben omkring det. Så hvis der var nogen, som spurgte, hvordan kan det være, at du egentlig kan arbejde de her 2 dage i træk, så begyndte jeg at åbne op for og sagde, jamen jeg har midlet her. Jeg begyndte faktisk at legalisere det her kokain i mange sammenhænge. Altså nogle af de samme, som havde præsenteret mig for stoffet, så præsenterede jeg andre for det. Og faktisk brugte det som en god løsning. Sagde, det her der er løsningen. Så du måske faktisk været med til at påvirke andre til? Altså, det ved jeg i dag, og det er selvfølgelig rigtig dårligt samvittighed over. Det er også derfor, jeg prøver at hjælpe andre i dag.
Og Henrik, det blev altså til 20 år, hvor du var mere eller mindre konstant på kokain og amfetamin. Hvad var så, der gjorde, at du stoppede med det? Jamen altså, på et tidspunkt, der var det blevet så meget, så at min kone var ved at gå op i limningen. Jeg har den samme kvinde, som jeg har været sammen med i 27 år, og jeg har 2 børn med hende. Og til sidst, der var det blevet så meget for hende, at hun var ved at bryde fuldstændig sammen. Og der var det en dag, hvor min datter stod og kiggede på mig og sagde, far, du ligner en bums. Jeg kan ikke holde dig ud mere. Der var det faktisk der, hvor at jeg tænkte, nu er den gal. Nu dem, jeg elsker, de fjerner sig fra mig. Og der var kun én vej for mig, det var en tur på Majorgården. Ja. Og hvad var det, de kunne for dig på Majorgården? Hvad var det for jeg snød mig jo faktisk i en behandling på Majorgården, fordi at jeg kunne ikke identificere mig med hardcore narkomaner. Og det var faktisk det behandlingstilbud, som der blev tilbudt mig i det offentlige. Og jeg skulle ikke et halvt år afsted sammen med heroinmisbrugere. Var du ikke hardcore narkoman, eller så du bare ikke dig selv som hardcore? Det følte jeg ikke. Jeg forsvarede jo det der kokain på dem. Jeg var godt klar over det, at nu var det altså blevet så slemt, så at der skulle en behandling til. Men jeg vidste jo også, at jeg kunne ikke få antabus for kokain eller metadon. Så jeg var klar over, at hvis jeg kunne fjerne alkoholen, så var jeg næsten overbevist om, at jeg kunne tage kokainen med. Og det gjorde jeg altså på 5 uger på Majorgården og har holdt det siden. Og det holdt nu i 4 år, har du fortalt? 4,5. 4,5 år købet, ja. Tillykke med det. Palle, hvad var det, der gjorde, at du kom ud af det? Altså, til sidste mit misbrug, der endte jeg hjemme hos min mor på en madras på hendes stuegulv, hvor hun prøvede at tage sig lidt kærligt af mig. Og heldigvis så søgte hun hjælp i nogle af de her anonyme 12-trins fællesskaber. Grupper af mennesker, som hjælper hinanden. For hendes vedkommende pårørende til stofmisbrugere. Hvor hun fik det råd af dem til at stille mig stolen for døren og sige, enten så gør du noget ved dit problem, eller også så bliver du nødt til at flytte herfra, fordi jeg kan ikke gå ud og se, hvordan du behandler dig selv på. Og heldigvis kan man sige, så havde hun undersøgt, hvad der var af muligheder. Så hun fulgte mig op til rådgivningscentret på Frederiksberg, det var jeg kom i behandling. Og hvorfor er det vigtigt, at hun havde et løsningsforslag til dig? På det tidspunkt, hvor jeg bor på en madras hjemme hos min mor, er jeg jo godt klar over, at mit stofmisbrug er kommet fuldstændig ud af kontrol, og jeg ikke har, hvad skal man sige, jeg aner ikke, hvad jeg skal. Men den vej, jeg ligesom går med stofferne, det kender jeg, og det har jeg, hvad skal man sige, tiltro til, det virker. Så jeg havde ikke noget alternativ, jeg vidste ikke, hvad jeg ellers skulle gøre. Så hvis jeg havde skulle klare den selv, så havde jeg valgt stoffernes vej. Så det var altafgørende, at din mor kom og stoppede dig, satte stolen for døren, men samtidig havde en løsning absolut, til det. Ja. Absolut. Og i dag, Palle, hvordan bruger du din erfaring i dag til at hjælpe unge arbejdskolleger? Jamen altså, dem jeg møder på de arbejdspladser, jeg er ude at lave noget på, hvis jeg ser noget, som altså... Jeg møder nogle sjak en gang mellem, nogle unge arbejdssjak, hvor jeg kan se på dem, at de giver den gas en gang imellem. Og når jeg går om eftermiddagen, så kommer næste morgen, så har de lavet rigtig meget, og så ved jeg godt, hvad klokken den er slået. Så hvis jeg kan få en af dem på tomandshånd, jeg siger det ikke til en stor gruppe, nu skal I høre her, den er helt galt på den. Men hvis jeg kan få en af dem på tomandshånd og ligesom nå ind til dem og sige, det ser sgu ikke alt for godt ud, det du har gang i der, hvordan synes du egentlig selv, det går? Prøv ligesom at nå ind til dem følelsesmæssigt, ikke? Og hvis man når derind, så mærker de som regel, at det ikke går særlig godt, når det kommer til stykket. Og så er der hul igennem, så er der mulighed for at sige, ved du hvad, jeg kender sgu en løsning, og hvis du skal vide, at hvis du har lyst til at få noget hjælp til det, så vil jeg gerne vise dig. Så du kan være med til at hjælpe unge i dag? Ja, absolut. Og Henrik, det er du jo også. Og nu vil jeg godt tænke mig lige at slutte af med at stille et spørgsmål til dig, Henrik. Ja. Det er et meget stort spørgsmål. Hvis det her er et stigende problem, hvis flere og flere danske håndværkere ryger ud i stofmisbrug, hvordan hjælper vi dem så? Hvordan kommer vi af med det her problem? Jamen altså, arbejdsgiverne skal jo med på banen, ikke? Lige så vel som vi har en alkoholpolitik i landet, så skal arbejdsgiverne på banen og så se, at vi skal have en stofpolitik, eller de skal have en stofpolitik. Og hvis lige pludselig bliver opmærksom på, at håndværkerne pludselig begynder at præstere over evne, gør ting, som de normalt ikke ville turde gøre, kravler op i nogle situationer uden på murene, uden sikkerhedsudstyr på, og som i mit tilfælde, hvor jeg ikke kunne huske, hvad jeg havde svejset op over hovedet på skuespillerne, jamen så er det jo fordi, at der er et eller andet galt. Og så er det her, at arbejdsgiverne har et ansvar. Og at det bliver benægtet, at der er et problem. For 5 år siden, da jeg var midt i det, der var det et kæmpe problem, og det er ikke blevet mindre. I skal have tillykke med, at I selv er kommet ud af jeres stofmisbrug, og så tak, fordi I var med til at sætte fokus på det her hos os. Tak fordi I kom. Tak.
Men altså, jeg har prøvet også at tage